Få fingrene i din helt egen Comkeen-taske til salg nu på Comkeen.shop. Hallo, det er Comkeen her, og velkommen til Totally Accurate Redneck Simulator, hvor jeg håber, at jeg stadig vil sige så fedt som min familie. Den er rigtig, rigtig god. Hvorfor skulle det ikke være det? Og det her spil ser ekstremt sjovt og svært ud. Mega svært. Men vi spiller en redneck, der... Prøv at høre til musikken. Prøv lige at lytte til musikken. Det lyder som musik. Der er der sikkert tæt i sit også. De er mega fulde, dem der spiller det. Ikke helt fuld, men sådan fuld nok. Så vi spiller en redneck. Get new hero. Okay, så hvem kan vi være? Arme guy. Okay, hvem ligner mest mig? Det kan jeg godt lide. Det er country. Det kan jeg godt. Okay, så hvem vil være? Hvad ham der? Hende der? Nå, jeg tror vi ham. Det koster hvad? Det, okay, det kan vi ikke så. Det. Okay, så er vi ham her. Vi har ham der. Det er også fint nok. Okay, og så skal vi hjælpe ham med at skyde til mål. Og ja, det kommer ikke til at gå særlig nemt for sig, tror jeg. Det her første bane. Hvad er det? Hvad for noget? Hold. Release. Okay. Ah. Ej! Hvad sker der? Det er overhovedet nemt. Restart level. What? Nederen. Okay. Hvordan skal jeg... Woo! Godt arbejde med dig. Hvorfor er det så svært for ham der? Hahaha. Han er mega stiv op der. Okay, den er sådan nok godt. Kan vi... Dammit! Ui. Tæt på. Prøv lige at slappe af. Prøv lige at slappe af din arm. Okay, rolig, rolig. Dammit! So close! Lad os nu bruge dig for den der på dig. Okay, vi har den nu. Prøv lige at slappe af din arm, mand. Nej! Nej! Nej. Okay, restart level. Okay, vi tager de nemme først. Dammit! Okay, det er sværere end det ser ud til det her. Fordi jeg kan pege musen, ikke også? Jeg kan pege musen. That's it. Jeg er nødt til at vente til han sådan... peger nogenlunde i det. Ah! Nej! Throw it! Crap! Hvor blev min mus af? Der. Okay, alle sammen slap af. Det var ikke nemmere. Okay, vi skal da kunne klare første bane. Sådan, mander. Okay, han brudte lidt i bukserne der, men det gik fint. Woo! Okay, prøv lige at lade være med at vifte så meget med den. Det er fint nok, det der. Let's go. Hey, hvor var det tæt på? Okay. Ja! Yeehaw! Okay, så er vi klar den her, ikke også? Next level får vi nu. Hvordan får vi points til det? Hvordan skal jeg få den der? Skal jeg regressere den? Okay, først så tager vi lige de nemme. Die bottle! Yeah! Okay, det var nemt nok. Det var nemt nok. Okay, så det kan man også. Woo! Hvordan skal jeg få den der? Jeg skal bande den ind, eller? Nej! Okay, rolig. Vi bander den ind. Sådan den der. Ui! Det gør vi bare igen, det der. Prøv at se, hvor tæt på det der! Au! Ja, okay. Jeg er good. Det er lige før, det bliver nemmere nu. Nej! Hvad sker der? Hvorfor... Krutter du bare i bukserne? Okay, det hjælper ikke, det der. Dang it! Øj, det var tæt på, det der. Nej! Hvorfor backfire den? Nej! Crap! Hvorfor... Hey! Det var tæt på! Det prøver vi. Det går vi efter. Okay, det kan være, det hjælper, hvis jeg bare trykker nogle bønner i stedet, eller? Ej, hvor var det tæt på, mand! Nej! Okay, nu døde vi. Okay, så den er pænt svær at få. Åh, nej.
Åh nej, restart level. Okay, ikke noget problem, Vi går efter den her først. Det hjælper ikke. Oj, det er fint. Det hjælper heller ikke. Ui! Vi går efter den her først. Yes! Hvorfor kunne jeg bare gøre det før? Sådan, hvordan der man? Okay. Så den derovre bliver straks lidt sværere. Hvad gjorde vi sidst? Okay, måske alligevel ikke. Er I klar til at klare banen? Gå væk, dumme flue. Okay, den tager... vi kan få points for rampen måske. Ui, så I det! 10 points, mate! Okay, så tager vi den her. Yeah! Det er godt, det der! Okay, det her spil er overraskende sjovt. Okay, det er nogenlunde lige så svært, som jeg forestillede mig. Men det er mig, hvordan skal jeg få den her. Okay, vi tager... vi er nødt til at tage den. Hvad er det dernede? Hvad skal det der gøre noget, som jeg skal for? Hey. Woo. Okay, så tager vi lige den der. Det er fint. Det er bare... Det er kødsår. It's a flash wound. Nej! It's a flash wound. Jeg har lavet 3 brutter indtil videre. Ui, tæt på. Det var så tæt på! Okay, der... nej! Det er så tæt... Ui! Hutlig hut, skulle jeg lige sige. Okay, jeg har bare problemet, hvis vi ikke kommer... Det her bliver banen, kommer til at sidde fast i. Går vi altså efter den her igen. Crap! Prøv lige at slappe af! Rolig nu! Klemme! Der! Jeg ser klemme! Ui! Det var der ingen, der set komme. Det var der nul, der set komme. Jeg får stresset af musikkerne. Au! Nej! Okay, lad os prøve at arbejde på den her. Hvordan, vi prøver lige den her igen. Au, okay, slap af. Sådan. Så sker der med noget. Så den ikke gjorde før jo. Rolig. Hvordan skal jeg få den her? Sådan der. Okay, fik jeg lige den her på mig, da? Nej. Okay, jeg er ikke sikker på, at det bliver nemmere nu. Der var den! Skal jeg bare have den her åndsværpe? Nej! Okay. Så vi kan godt få de andre. Vi kan sagtens få de andre. Vi er nødt til at få den her op. Se. Pege. Klemme. Ej. Ui. Vi kunne have fået alle 3 med en burn der. Der var den. Nem. Yes, sir. Ja tak til at klare den her bane nu. Jeg vil gerne have den der sådan! Der var den! Okay. Det giver points. Vi skal bruge de der points der. Crap! Ja! Vi er de bedste til det her spil i verden, nogensinde set! Next level! Vi har 4 points nu! Okay, hvordan pokker skal få den der ned? Lad os starte med den her over. Den er nem. Jeg er med, sagde den er nem. Nej, den tager... Lige i krødderen, mander! Okay, ikke noget. Den her var den nem. Vi skal bare lige koncentrere sig. Nej! Crap, mander! Prøv nu lige igen. Rolig. Okay, det er fint. Rolig. Ved du, vi skyder lidt højere. Hvad skete der? Det er altså fint. Indfaldsvinkler lige med udfaldsvinkler, skulle jeg lige hilse at sige. Boop, mander! Så er det der! Vi kan ikke bevæge os. Okay, så nu skal jeg bare flække den her. Nej! Det gør det jo ikke nemmere, det der! Okay, vi skyder dem derovre. Det var tæt på. Flere af dem, de er gode. Det er fint. Vi har fået den ene! Så man lige... NEJ!
Vi manglede kun den sidste. Nej, hvor kan jeg blive vred på det her smøl. Det gik så godt. Vi havde mega meget held med os. Okay. Jeg skal have den der. Gå væk. Okay, sådan. Det er nemt, den her. Hold op. Det bliver godt. Nej! Nej. Restart lave. Okay, vi tager lige den her igen. Den er nem. Den er nem. Rolig. Sådan, mander. Og så tager vi den der ned. Nice. Indfaldsving, der lige med udfaldsving. Sådan, bliv der. Crap. Crap. Okay, endnu problem. Vi gør sådan her. Vi har fået den. Nej, vi havde fået den ind. Nej, nej, nej. Okay, så tager vi den nemme først. Det er fint, det er fint. Nej, hvornår? Hvor langt kan de rekursere de her kugler, mander? Det tæller ikke. Det der tæller ikke. Det der tæller overhovedet ikke. Nej, nej, nej. Sådan, nem. Og så den her nede nem nok. Boop. Okay, de er helt derovre nu. Så burde jeg jo kunne ramme dem herfra. Alligevel ikke helt. Fedt. Fedt. Super. Fantastisk. Jamen det er... Oh! Det er fint, det er fint, det er fint. Stadig godt. Ved du hvad? Vi tager den her op. Det er det, der skal til. Det er det, der skal til. Det giver os lige lidt... Det åbner lige op hernede. Kan I se det? Okay, men væk med hatten. Det var ved det, der var meningen. Nu stopper det. Nu stopper det. Oh! Okay, altså sidste skud, der laver vi trickskuddet. Nej! Ui, der var så tæt på trickskuddet! It's all fine. It's all part of the plan. Sådan, mander! Okay, nu kan vi gøre det nemt. Nej! Det er bare et kødsov, mand. Det er bare et kødsov. Helt godt det. Woo! Next level. Next level er det nu. Okay, okay, okay. Så umiddelbart ikke noget svært i den her, vel? Bortset fra, at den her lidt i vej. Det er fint. Altså mening. Ej! Ah! Crap! Han er mega dårlig, der. Han burde blive hjemme, ham her. Og sov den der ud. Sådan, mander. Vi vil lige tage en... Kødsov, det er kødsov. Okay, den bliver svær at få den der ned. Okay, prøv at tage, prøv at tage, prøv at tage. Ikke noget problem. Ah, hvad det der? Det er der slet ikke set. Okay, den skal ramme der. Ja, det er flot. Crap! Vi har ikke fået den eneste flaske i den her. Okay, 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 nu går vi efter den her ned først. Den er nem. Nu bliver den jo sværere, mander. Ny taktik. Se der, taktikken kunne have virket. Okay, okay. Ny taktik. Ny taktik lige der. Nej. Jeg tror stadigvæk, at taktikken kan have sin styrke her. Hvis vi lige fjerner den her først. Sådan der. Sådan. Går det godt? Crap. Okay. Okay, okay. Taktikken var meget god. Taktikken var interessant, at sige det sådan. Men den holdt ikke. Det er fint, det er fint. Nu er det nemmere, nu er det nemmere. Det er fint, det var den, jeg gik efter. Det er fint, det var også det, jeg gik efter. Det var ikke det, jeg gik efter. Ui, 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 ui. Nej. Nej, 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 nej. Hurtig hurtig, mander. Det hjælper ikke, det der. Crap, mander. Okay. Altid lige fjerne den der først. Musikken går helt amok.
Det hjælper ikke det der! Det hjælper slet ikke! Nej! Sådan, der var den. Han brugte det lidt smule, men det gik fint. Woo! Perfect skud! Okay, klemme. Den var ikke der, vel? Den sidste, hvordan i alverden skulle få den? Okay, jeg ved det ikke. Vi skal have noget til at rekursere derind, jo. Hvad skal jeg få den her, mand? Ui! Okay. Det hjælper ikke, det der! Jeg gør det der heller ikke. Hvad skal jeg få den der? Det er det heldigste skud, vi har lavet overhovedet i hele den her 2000 lange afsnitsserie, som det kommer til at blive. Det kan jeg godt garantere for. Next level, man. Det kan kun blive nemmere nu, jo. Woohoo! Ikke sikker på, at det hjalp noget. Okay. Sådan der, det er meget fint alt sammen. Ui! Timet og tilrettelagt. Undskyld mig. Nej, hvad var der? Ja! Nej! Nej, det er løg, mand! Det gik så godt! Okay, der bruger vi, nu bruger vi 29 der med på continue, fordi det der tillader mig med, ikke? Se, vi kan sagtens det her. Hold op! Der sagde det! Det var 29 points godt brugt, det der! Det var helt perfekt! Yeeha! We did it, Mr. Redneck! You and me, boy! Undskyld mig. Hvad er der også for en mærkelig skydebane, du er i her? Oh yeah. Okay, det er min fejl. Den kunne jeg regne ud. Indfaldsvinkler lige med udfaldsvinkler, ikke også? Jeg har godt set nu. Den her tager jeg først. Den er nem nok. Skal vi bare have den ned i herovre? Det hjælper ikke! Hov! Okay, fedt. Det der hjælper altså heller ikke, nu siger det bare lige. Fik fluen! Nej! Hvor er det ikke tæller, mand? Okay, ny taktik! Først så tager vi den her over, den nemme. Vi skal ikke stå og fejle med den lige pludselig. Kan se, der er ny taktik? Hold op med det der! Nej, det gør det ikke nemmere for mig, det der! Det vil jeg bare lige sige. Det gør det ikke umiddelbart nemmere for mig, det der spil. Men okay, vi arbejder videre. Kom, jeg skal lige have min hånd fri her. Vi arbejder videre med, hvad vi har. Ja. Hvad så? Crap! Hov. Den er god. Den er ikke så god. Okay, den er fin. Den er meget fin. Crap! Nej! Jeg skal nok klare den. Alle de gange, vi har klaret den, hvor I ikke troede, jeg klarede den, jeg klarede den. Det var meningen. Mening. Okay. Okay, prøv at være med. Jeg ved ikke, om det der hjælper noget spil. Crap! Det er fint. Det er fint. Woohoo! Nej! Det er fint! Det er altså... Crap! Så bliver jeg ramt af et skud i fod, og så det, der gør det af med mig. Den er skrald, den her. Kan I skyde med begge på én gang? Nej, det kan jeg ikke. Ah! Okay. Så begge musikknapper kan affyre. Så ved vi det. Nemt. Crap! Nej, skyde nu, du har den! Okay, det er fint. Ikke noget problem. Ja! Nu skal vi bare ramme den sidste. Det hjælper det, der er overhovedet ikke på. Hvis den her ender med at ramme den, ikke også? Okay, jeg ramte mig. Åh nej, det var ikke meningen, jeg ville skyde der.
Okay, det er fint. Crap! Nej! Nej! Vi skal klare den her bane. Jeg gik ikke op, før vi har klaret den her bane. Først så gør vi lige sådan den her. For lige at tage den der nemt. Så tager vi den her ned nemt. Så er det bare den sidste. Så er det bare den sidste. Tæt på. Ja! Oh yeah! Next level er det nu! Hvad skal det der nu gå godt for? Okay, hvor skudsikker er den her? Hvor bulletproof er den? Okay, det er lige meget, hvis jeg ikke rammer den. Det er lige meget. Nemt! Det gør det ikke nemmere med dem der. Hvordan skal jeg nogensinde få den igennem der? Hallo? Hjælper ikke noget af det der. Kan du overhovedet sigte så højt op? Okay, han kan ikke engang sigte så højt jo. Hey! Juhu, hudli hud. Der var den første. Fedt. Det blev ikke noget. Jeg er også væk med den der. Dang it. Det er fint nok. Damn it! Åh nej! Okay, nu står vi op igen. Rolig. Jeg kan slet ikke se, hvordan jeg skal få det igennem her, sådan andet end ren held. Det hjælper ikke, det der. Okay! Den kan jeg ikke lide, den her bane. Siger det bare lige. Er der en skip to next? Vi skal bare skynde os at skyde der, mens den står næsten stille. So close! Jamen, det er fedt. Jamen, det er også skønt. Det er skønt. Det er lige ved hele tiden. Okay, fedt. Okay, skønt. Fantastisk. Vi kan ikke ødelægge den der på en eller anden måde, kan vi? Ha! Det kan vi ikke. Jeg tror ikke, vi kan i hvert fald, medmindre vi rammer den hvide der, måske. Nej, jeg tror ikke, vi skal tænke for meget over det. Jeg tror bare, vi skal prøve at få nogle bønner igennem her. Vi skal have mindst tre igennem. Ui! Ja! Der var den første, mander. Det hjælper ikke, det der. Ja. Den der kan godt gøre det. Yes! I har ingen idé om, hvor svært det er. I burde prøve det. Der er som altid et link til besættet nede i beskrivelsen. Jeg tror, vi har lige tjekket næste vandet. Se hvad der er. Okay, den bliver super god den her. Jeg tror, vi slutter den her episode her. Hvis I gerne vil se mig spille endnu mere Totally Accurate Redneck Simulator. Yeehaw! Så kan I vise det super nemt. Lad os blive like på den her video. Meget gerne ned under. Og smid også bare gerne en kommentar og fortæl mig, hvad du synes. Tusind tak, fordi du så med. Jeg håber helt vildt meget, vi ses. I næste video.